Annapurna ligger i Nepal. Annapurna er en bjergkæde, som er 55 km lang. Annapurna bjergkæden består af hele 9 bjergtoppe. Det højeste punkt er 8071 meter højt, som hedder Annapurna 1. Bjergkæden Annapurna har fået sit navn fra den hinduistiske gudinde Parvati, som er gudinden for fertilitet og landbrug. Annapurna er et af verdens farligste bjerge at bestige, med en dødelighed på over 40%, er der indtil 2005 kun registreret 103 succesfulde bestigninger. Annapurna var det første 8000 meter bjerg, der blev succesfuldt bestiget af den franske ekspedition, som bestod af 8 mænd. Annapurna 1 var verdens højeste bestigede bjerg i 3 år, indtil Mount Everest på hele 8848 meter blev succesfuldt bestiget for første gang i 1953. Sydsiden af Annapurna 1 blev bestiget første gang i 1970 af 4 britiske mænd. Dog døde en af dem i et isstyrt. I 1978, 8 år senere, kom den første amerikanske ekspedition til Nepal, kaldt The American Women's Annapurna Expedition, ledt af Alene Blum. Der var kun kvinder på ekspeditionsholdet. 2 medlemmer døde efter at have faldet mellem Camp 4 og Camp 5. De resterende 11 medlemmer af ekspeditionen var de første amerikanske kvinder, der besteg Annapurna 1. Den 3. februar 1987, altså 9 år senere, blev de polske bjergbestigere Jacek Kukusaka og Artur Hazer de første, der besteg Annapurna 1 om vinteren. Det står dog ingen steder, om det er på nord- eller sydsiden, de har besteget bjerget, men det er også lige meget. De besteg simpelthen Annapurna 1 om vinteren, hvor det på den tid af året, hvor der er flest chancer for laviner. Annapurna 1 er bygget op på den måde, at det starter nede fra foden af. Nordsiden går stille og roligt op. Ja, det går forholdsvis meget op, da det er et bjerg. Går opad helt op til de 8071 meter. Forskellen på nord- og sydsiden er, at sydsiden går opad, som det gør den nordsiden også, men sydsiden tager et knæk cirka ved 2/3 af bjerget, tager det simpelthen et knæk og går noget stejlere op, som gør det endnu sværere at bestige. Derfor er det, mere tydeligt eller sejre, kan man godt sige, at bestige sydsiden. I december, januar og februar er de koldeste måneder på Annapurna, ligesom her i Danmark. Temperaturen kan nå helt ned på minus 12-14 grader, og i og med det også blæser, bliver det endnu koldere. Så hvis man har været på skiferie,
hvis der er nogen, der har prøvet det, så kender jeg godt det med, at når man er for eksempel nede i byen, eller nede i dalen, som man siger, kan det godt være, at det er samme temperatur som oppe på toppen. Men i og med,